Hele mit liv er jeg blevet mobbet med min kæmpe store fede næse. Men heldigvis er jeg blevet en del af The Big Nose Company. Fordi alle hernede i Streetbill, de har heldigvis kæmpe store fede næser. Og det vi skal nu, det er at få dem målt. Vi tager her fra... Fuck, der er mange bumser her, mand. Det er jo... 88, prøv lige den her. Lad være med at sigte med den næse. Hvad sker der? Ja, Kom her, stå stille, sid stille. Vi starter her fra næseroden. Er det her? 5,5, 3,8. Ham vi skal måle nu, det er Pinocchio. Der det starter. Det er 6. Det er 6. Jo. Det er det, den ender med. Den ender med 6, den er 6. Nej, det er 6, godt. Den er 6. Hov, bredde. Det er bredde. 4,2. Det er 6, 4. Nu skal vi endelig få bekræftet, om min egentlig er større end Thomas. 5,8 ja. Hvad er det? Den er lige præcis 4. 4,2! Ja! Thomas har officielt en 0,2 cm længere og 0,2 cm bredere næse end mig.